Goddag! Så prøver vi lige noget nyt. Jeg har gennem lang tid fulgt Martin Thorborgs videoblogs, og de er altid optaget i hans bil. Fordi der har man jo tid, der kører man. Skal selvfølgelig koncentrere sig om trafikken og sådan noget, men ellers det kan man ikke rigtig lave andet, end man kan snakke. Så jeg tænkte, at som du nok har opdaget, så har jeg på WindowsFan.dk har der ikke været så mange indlæg fra min side. Så der er lidt stille, jeg kan se, at folk begynder ikke at besøge den så tit og sådan noget. Det synes jeg er lidt ærgerligt, fordi at jeg synes, vi har et meget hyggeligt community derinde. Så jeg vil gerne ligesom komme mere derinde, fordi jeg har sådan set en masse ting at sige, synes jeg, og idéer og tanker og sådan noget, som jeg godt vil dele med jer, og det er jo nok også en af grunden til at kigge forbi. Både det og nyheder selvfølgelig. Så inspireret af Martin Thorborgs videoblogs, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg skal også prøve det. Jeg kører godt nok ikke i bil hver dag. Jeg cykler tit, og nu bliver det sommer, så nu cykler jeg nok endnu oftere. Men jeg kører trods alt i bil en gang imellem. Og så er det oplagt jo, at jeg optager nogle videoer. Fordi det er så rimelig nemt. Jeg kan sidde her og snakke, og du kan lytte på, hvad jeg siger, eller du kan lade være. Og så kan jeg relativt nemt, håber jeg, lave et eller andet, sådan så det nemt kan blive lagt på sitet, og på YouTube selvfølgelig. Og så kan du se det på sitet. Så det er ligesom det, der er ideen i det her. Simpelthen, at det skal være nemmere for mig at smide noget indhold på siden. Det er fint nok at sidde og så skrive indlæg, og det vil jeg selvfølgelig også gøre. Det ikke fordi, at jeg aldrig skal skrive indlæg, men det skal jeg nok gøre. Men sådan nogle tanker og idéer og sådan nogle forskellige ting, det er bare nemt at sidde og snakke om, og I kan så bare, når I sidder og arbejder, hvad I gør, kan I bare starte videoen, og så kan I minimere den, I må ikke sidde og glo på mig, der er ikke noget spændende at se, men lyden er måske meget interessant. Det håber jeg da i hvert fald. Så faktisk inspireret i dag, så sad jeg så på en eller anden måde kom jeg ind på WindowsFan.dk og kom ind på et indlæg, jeg har skrevet omkring. Det er noget, der hedder iPhone er fantastisk. Og så sad jeg og læste det indlæg, der jeg havde skrevet, og jeg kan godt huske, at jeg skrev, men jeg kan jo ikke huske. Jeg har skrevet så mange, jeg kan jo ikke huske det. Og så sad jeg og læste det sådan, ligesom nærmest for første gang, kan man sige. Og så blev jeg sådan helt inspireret af mit, og det er ikke fordi det skal lyde specielt ego, så blev jeg helt inspireret af mit eget indlæg. Og tænkte, det er sjovt at læse om, det er der nogle sjove tanker, så kan man være uenig, eller man kan tro på det, eller man kan lade være, men på den teori, jeg havde der omkring det der med iPhone launchen af 5'eren og sådan noget, det kan du selv finde inde på sitet der. Det synes jeg er rigtig sjovt at læse, så tænkte jeg, det kunne jeg godt tænke mig at læse noget mere af, og så tænkte jeg, det er jo mig selv, der har sitet, så skal du lave noget mere. Men jeg har ikke tid i øjeblikket til at skrive alle de der ting. Jeg har familie, og jeg har fuldtids, jeg er selvstændig og fuldtids hos kunder og alt muligt, så jeg har ikke tid til de der ting om aftenen. Altså fordi WindowsFan, det er jo noget, jeg laver om aftenen typisk. Jeg er på arbejde hele dagen, og så har jeg nogle unger, så jeg skal rode lidt med at hente og bringe og fodbold, og jeg skal komme efter dig, og så skal de i seng på et tidspunkt. Når de så lagt i seng, så er der så tid, når man ikke skal se konen. Så det er sådan en, det er der om aftenen ligesom, at jeg får gjort noget ved de her ting. Og der er flere ting, jeg skal lave. Jeg sidder og laver har nogle idéer til nogle apps, og sidder og laver. Jeg har blandt andet Døgnrapport-appen til Windows Phone, som jeg har lavet, som jeg lige har opdateret til en version 2.0. Som jeg kan se faktisk relativt mange brugere, synes jeg. Jeg tror, der er omkring 80-100 om dagen, som er inde og tjekke den, og de ser faktisk dem der er inde og tjekke den, eller jer der er inde og åbne og bruge appen, I kigger faktisk på ret mange sider, så det er umiddelbart en relativt brugt app, når man regner med, hvor en, skal man sige, niche ting det er, det her med at læse politiets døgnrapporter. Men hvis du ikke har prøvet den, så prøv den. Døgnrapport på Windows Phone Store. Det virker både til Windows 7 og Windows 8. Men det har jeg lavet for det første, så har jeg lavet noget andet app for et andet firma har jeg lavet en Windows 8 app. Og det er altså noget, jeg laver om aftenen ved siden af den kunde, jeg sidder til fuldtid om dagen. Så som I kan høre, så har jeg rigtig meget at se til. Så har jeg en ny lille idé til et spil, som jeg ikke
siger noget om lige nu, men det kan være at lave en anden video om. Så det sidder jeg også og har lavet en lille prototyp på her i den her uge, og lige prøvet at dele med noget familie og sådan noget, for lige at prøve at se, om de synes princippet i den er sjov. Og så har jeg lige startet her over de sidste par måneder, startet et webshop for min kone. Vi skal prøve noget med noget forskelligt. Salg af nogle forskellige sådan nogle kunstværker ting. På mialyngby.dk med et lille e til sidst. Mia Lyngby i et ord. .dk. Og hvis der er interesse, nu er I nok ikke lige i målgruppen, eftersom de fleste, der kigger med her, nok er mænd. No offense. Der er nok de fleste, der er nok mænd. Og målgruppen fra hendes side, det er ligesom kvinder 30 plus. Så jeg har rimelig mange ting at ørerne. Og nu skal det selvfølgelig ikke handle så meget om mig, men det handler ligesom lidt om mig, fordi det er ligesom mig, der skriver på siden, og det er ligesom kun, når jeg skriver noget på siden. Det er så ikke helt rigtigt, fordi der er også en, der hedder Søren, som skriver lidt en gang imellem. Han har lige skrevet om Xbox for eksempel. Og der har også været nogle andre igennem tiden, som har hjulpet lidt med at skrive nogle indlæg. Men hovedsageligt er det mig, der skriver indlæggene og opdaterer tingene. Og så er der selvfølgelig mange af jer brugere, der kører videre i forumet, og det er dejligt at se, at det stadigvæk lever. På trods af, at der er en lille smule stille i Windows Phone land i øjeblikket. Så som sagt, det skal ikke handle om mig, men det skal det så lidt alligevel, fordi det er jo ligesom min blog, eller mit site, eller hvad man skal sige, som kører det, eller som skriver det ind og sørger for, at der er indhold. Andet end det, som I som bruger selvfølgelig kommer med. Så det er bare lige en lille, det er ikke fordi det skal være sådan en, sådan en klassiker, hvor man skriver, det er lang tid siden, jeg har blogget sidst. Så skriver man lidt om hvorfor, og så går der 2 år, så blogger man igen om, hvor er det lang tid siden. Det skal ikke være sådan en. Men det blev det så en lille smule alligevel. Så, men nu prøver vi det her nye med podcast, eller med videoblogs for bilen, hvor jeg så vil snakke om de ting, der lige jeg har i hovedet omkring Windows Phone 8, eller Windows Phone og Windows 8, og sådan nogle relaterede ting og sager til det. Så nu er det her den første, så I må lige give en lille feedback nede i kommentarfeltet, om det er noget, I synes er en god idé, eller I siger, nej Mads, det skal du ikke gøre, lad være, vi gider ikke høre på dig, vi gider ikke se på dig, vi vil bare læse, hvad du skriver. Så må I sige det, så må jeg se på det. Det er også en lille smule underligt at sidde og lave det her, fordi at mange af jer måske, jeg kan se, der er mange, der har fulgt med i lang tid inde på Windows Phone. Det er jo snart 2 år gammelt sejlet faktisk her i starten af juni, så 2 år siden jeg købte domænet. Og der er mange, der har været med sådan relativt fra starten, så det er sådan set meget fedt. Men der er nok rigtig mange af jer, som ikke har set mig, og det har jo sådan set heller ikke rigtig noget at bruge til. Men nu har I set mig, nu ved I, hvordan jeg ser ud. Bada! Der er ikke så meget at gøre ved det. Men det tror jeg var alt for nu. Min allerførste videoblog fra bilen, og nu, jeg har ikke aircondition, så det er jeg har taget vinduet op for, at I forhåbentlig kan høre, hvad jeg siger, så det er rimelig varmt lige nu. Så nu tror jeg lige, at jeg vil slukke, og så rulle lidt ned og få noget luft. Og så håber jeg, at I synes, det er sjovt. Nu er der ikke så meget indhold i den her, men det kommer der. Hvis I vil have mere, selvfølgelig. Vi ses. Hej!